Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så er vi inde i Star Stable, og sjovt nok, så er det, at vi skal lave noget, vi aldrig har gjort før. Vi skal købe heste og se på den nye opdatering. Woohoo! Hvis I godt kunne tænke jer, at jeg lavede flere af de slags videoer, som jeg faktisk aldrig har gjort før, så synes jeg selvfølgelig, at I burde like den her video, fordi så skal der nok komme flere af dem. Det her, jeg laver i hvert fald så mange af de her købe hestevideoer og opdateringsvideoer, fordi at, let's be real, Star Stable er boring. Og ikke fordi jeg hader Star Stable eller noget, for jeg synes faktisk, det er et sjovt spil, men jeg synes bare ikke, der er en skid at lave, og ja, I don't know. Altså sådan, det er også fint nok, fordi et Star Stable, de har jo nogle ting, de gerne vil fokusere på. Det gør det være, at de gerne vil fokusere på de nye spillere, og sådan lidt glemmer også de gamle spillere. I'm fine with that, I don't care. Faktisk jo, I do care. Men ja, vi skal i hvert fald kigge på den nye opdatering i dag, som er kommet. Og der er kommet to nye pricey ass heste. Og hvis jeg siger pricey ass heste, så er det fordi, at de er pisse freaking dyre. Og så er der også kommet nogle dyr, som også er hestedyre. Altså, oh my god. Så de her, de er jo sådan der i royal classes. Altså sådan, helt sygt. Altså, de her, okay, prøv at høre. Ikke fordi, at jeg sådan hader Star Stable noget, men 450 for en kat, som jeg lige så godt bare kunne spraytage en lilla, er ret dyrt. 450 Star Coins, hvor kattene normalt koster sådan 300, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke sikker. Og hernede har jeg det faktisk fint nok med, at det koster sådan 450, fordi at de er allerede, ja, ret dyre i forvejen. Men, og så er der de her heste, som koster 950. Altså, undskyld mig, men jeg har altså kun 4.130 Star Coins. Det er ikke særlig mange penge, eller ikke særlig mange Star Coins, så vi kommer ikke til at købe så mange af de her ting, fordi at jeg vil helst ikke gå fallit på Star Coins, fordi jeg har ikke lyst til at købe flere, når jeg ikke sidder og spiller så meget Star Stable, hvilket jeg håber selvfølgelig, at I godt kan forstå. Men, i hvert fald, vi skal købe en af de her heste, og så skal vi jo købe en af de her kæledyr, der er her. Jeg kommer nok til at komme til at købe selve hesten, og så alle kæledyrene. I don't even know. Jeg har det godt med katte og generelt æren og ræve. Oh my god, sagde jeg det her var en æren? Et æren? Et æren, ja, I'm sorry. Fordi at det her, det er jo faktisk en ræv. Og jeg er blevet gjort opmærksom så mange gange, at det her faktisk er en ræv og ikke et æren. Så, I'm sorry. Men nu skal vi ikke trække videoen for langt ud, fordi at jeg snakker om, jeg ved ikke hvad, men vi skal kigge på de her heste. Og hvis I tænker, hvorfor i verden er det så mørkt, så er det fordi, at jeg sidder her klokken 1 om natten og optager. Så, yes. Men i hvert fald, vi har den første hest her, som er Umbra. De har clearly fået navnet fra sangen. Altså, Rihanna Hanna sangen, ikke? Jeg skal nok komme til at spille den på videoen, hvis jeg nu er god til at redigere i dag. Men så har vi så den her kat, som er en copycat, fordi den har bare kopieret Umbrella-hesten. Og den hedder Fortryllet Glødende Kat. Og så har vi så Gary Goldtooth, som man selvfølgelig kan købe for... Hvor mange Star Coins var der nu? Jeg ved faktisk ikke. Nå. Det her er æren. Nej, den her rev. Magisk rev. Måneoplyst magisk rev. Som er... Det er mega dyr. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er så dyr, faktisk. Altså sådan, jeg ved godt, jeg har snakket meget omkring deres pris, men jeg synes godt lige, de kunne være lidt sødere, og måske så lige få dem til at koste lidt mindre, men altså, det er fint. Nå, og så har vi så den her, som hedder Ayla. Og Ayla er da ret sød. Jeg kan rigtig godt lide det der hår der, faktisk. Det er ret pænt. Ellers så ved jeg ikke, hvad der ellers er, jeg kan lide ved den. Jeg tror kun, det er håret. Nå. Men vi skal... I hvert fald se på, hvad for en af hestene, vi skal købe. Og jeg tænker lige, vi kan se på, hvordan de ser ud i dagslys. Fordi at vi er hacker, så vi kan sådan gøre det til lys, kan I se. Ej, jeg synes faktisk, den skinner meget op. Vi behøver ikke kigge så meget på den. Okay, jo, det gør vi. Vi skal jo kigge på dem alle sammen, for det her det er en showcase på de nye heste, der er kommet til The Star Stable World. Så er der selvfølgelig den her hest. Og by the way, der var en, der skrev i min video-kommentar-ting, at jeg skulle tjekkes for corona. Og det er fordi, at jeg hostede rigtig meget den video. Og jeg har det fået, jeg har det fået, god grammatik, ikke? Men jeg har fået det meget bedre nu i dag. Så bare rolig. Jeg har ikke corona, eller det ved jeg jo faktisk ikke, ikke? Men altså, vi går det ud fra, at jeg ikke har corona. Eller så, ja. Altså, jeg dør ikke af det. Eller det håber jeg ikke. Nå, men vi skal i hvert fald se for de her heste. Og by the way... Det lyder lidt som en joke, som man har joket med corona, fordi det skal man ikke. Man skal ikke joke med corona, fordi den her virus er faktisk ret så seriøs. Og vi skal virkelig tage den her virus seriøs. Så tal jer derude, der faktisk går udenfor og sådan er til fester. Stop det. Bliv hjemme. Så
lige hjem ligesom mig og se en masse Netflix-serier. Nå, men vi skal ikke snakke så meget om corona, fordi at, det ved jeg godt, mange er trætte af. Det har jeg lidt bemærket på kommentarerne. Nå, men i hvert fald, jeg tænker, at vi køber den her hest, fordi jeg synes, den er rigtig pæn, og så minder den altså også lidt om min yndlingsserie Ever, som er The 100, som jeg synes, I alle sammen burde gå ind og kigge, eller ikke kigge, gå ind og se. Den er inde på Netflix, Blockbuster, den er inde på Netflix og Blockbuster, så hop ind og se den, hvis I har lyst til det. Men i hvert fald, vi skal købe den her hest, som selvfølgelig hedder Umbrella. Den kan desværre ikke hedde Umbrella normalt, så vi kalder den bare et eller andet. Og jeg tænker, det kunne være noget sjovt noget, altså hvor det er sådan lidt inspireret af The 100, fordi at, som sagt, jeg elsker The 100, så måske vi skulle kalde den noget med Tuxedo. Tuxedo, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad en tuxedo er, faktisk. Jeg har ingen idé. Vi kunne kalde den Tuxedo Crystal, eller Tiny Crystal, eller jeg har faktisk ingen idé. Echo. Ej, Echo, det minder mig om hende, der er med i The 100. Ved hvad, så siger vi bare 3, 2, 1 over. Rip min starcoins. Vi skal i hvert fald lige finde et sted til den her Butterboy. Men er det ikke der, den skal... Åh, ja. Det er lige her, den skal være. Og vi købte faktisk Butterboy på en livestream. Så tak til jer, der så med på livestream, og tak til jer, der tvang mig til at købe den. Woohoo! Jeg har rigtig, rigtig, rigtig lidt starcoins tilbage, og det gør faktisk lidt ondt. Fordi jeg ved, at jeg kommer til at købe starcoins igen om snart. Så det gør lidt ondt. It does. It hurts a bit. Nå. Men her er lille spotlight-effekt. Lille spotlight-effekt, den er faktisk kæmpestor. Men vi skal over og finde et sæt til den, og jeg ved ikke lige, hvordan sættet... jeg ved ikke lige, hvordan sættet skal se ud. Fordi at jeg tænker, det kunne da være fedt med... Jeg har faktisk ingen idé. Jeg ved det godt. Det er ikke lige det bedste og pæneste outfit, men det er det, der, hvad kan man sige, passer bedst sammen, der er i min stand lige nu. Vent. Hvorfor kaldte jeg den ikke noget med Galaxy? Galaxy, eller sådan Spotlight Galaxy, eller Galaxy Spotlight. Ej, okay, den er faktisk ret pæn. Ignorer lige sadeltasken. Men faktisk en pæn hest. Ja, yeah, I'm sorry. Det er en meget pæn hest. Så vi hopper lige over til Moreland, og så popper vi en hest på min hest. Vi skal over og kigge på de her to kæledyr, der er ankommet til Jorvik Stables, eller hvad man nu skal kalde det, ikke? Så vi har det første kæledyr, som et æren, som er lige her. Let's buy this honey. Ej, oh gud. Ej, det kan jeg ikke, det der. Jeg mister jo alle mine starcoins. Ej, nej. Puha. 2.293 starcoins. Det gør satme, det her. Det gør virkelig ondt i pengepungen. Så, vi hopper tilbage til vores stald, og så går vi ind, finder en ny sadeltaske, og finder lige et pænere sæt. Et sæt, der passer til hestens sådan magiske form, hvis man kan sige det på den måde. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor man kan gå hen, for at den viser sin magiske form. Jeg tror bare, man skal op til cirkuset og trykke det. Ellers så kan man jo selvfølgelig bare gå ind i stallen, som vi er lige nu. Men, let's see, fordi at vi skal starte med at finde en sort sadel. Så, her har vi første sort sadel. Bum. Har vi sådan en sort sadeltaske et eller andet sted eller sådan noget? Det burde vi da generelt have. Okay. Det er en pæn sort sadeltaske, det der. Den snupper vi lige her. Here we go, guys. Here we freaking go. Vi skal selvfølgelig finde ud af, hvad for et outfit det så skal være. Fordi jeg tænker jo, det kunne det være fedt med sådan et trylle-trylle-trylle-hullum-hej noget. Eventuelt, det kunne være mig, der synes, det kunne være sjovt. Men jeg synes stadig, vi skal have noget trylle-hullum-hej. Så hvorfor har jeg ikke en lille hue? Vi har lavet et lille outfit. Og det er nok ikke lige det pæneste lille outfit, vil jeg nok anerkende. Men jeg synes stadig, det er pænt. Og haters gonna hate, potatoes gonna potate. And this chick's gonna be rolling out. Okay, jeg ved ikke, om man kan sige det stadig. Jeg kan huske det citat fra, jeg kan ikke huske, hvem der nu lavede det citat. Men jeg kan stadig huske det citat. Godt stadig igen. Jeg kan huske det citat, ved jeg. Nå, men vi skal selvfølgelig se, om jeg ikke bare lige kan få fjernet de her handsker, fordi at
Jeg ved ikke lige, om det passer, at vi har handskerne her. Så vi fjerner dem lige. Vi har vores pæne hest og vores pæne outfit. Og nu skal vi have vores endnu pænere hårfarve. Are we ready, guys? Are we ready? Okay, jeg har det ikke. Vi skal en tur til, til hvad hedder det nu? Til Jorvik City Arena. Nå, men vi skal over i vores lille frisørshop. Og vi skal jo selvfølgelig lidt passe på. Fordi at der skal være 2 meters afstand. Det skal vi altid huske. Vent, kan man bruge det her? Eller er det en anden? Er det den her hårfarve, jeg skulle vælge? Eller er det den her? Det er vel den her, fordi den er lidt mere lilla end den anden, ikke? Gud, det er freaking dyrt, det her. Oh my freaking god. Men vi er selvfølgelig her ved Steve's, og vi skal se med de her 2 søde piger, Pia og Alma, om hvad de synes om mit outfit. Er vi klar? Er vi klar? Okay. Pia? Hov, pige. Nej, drenge. Men hvad? Jeg kan ikke se hende, der Dina. Åh, hun er her. Eller han er her. Vent lige. Rate mit outfit. 6. Altså, jeg dør, hvis der er nogen, der siger 5. Okay. I guess that's how it is. Okay. Ej, altså, ja. De er meget pænere end det her outfit. Det er de. De er nok meget pænere end det outfit. Nå. Men jeg tænker lige, at vi hopper over til Nilmos Highland. Eller er det Next Door? Nej, det er Nilmos Highland, er jeg ret sikker på. Det her, det er selvfølgelig det færdige outfit. Og det er også det færdige sådan set til hesten, kan man vel sige. Og jeg synes selv, at vi har fået brugt en masse starcoins i den her video. Og jeg er ikke sådan super stolt af det. Fordi at Gud vil komme til at gøre det min normale punkt, når jeg skal købe flere starcoins. Fordi jeg har det med, at Shoppermark, ej, kommer nok kun til at købe sådan 1.000 eller 2.000 starcoins eller sådan noget næste gang. Hvis jeg nu selvfølgelig får brug for det. Men i hvert fald, der er også kommet nogle andre ting i den her livestream. Opdatering. Fordi inden vi stopper videoen af, så synes jeg faktisk lige, skal se noget. Oh gud, altså. Hvis min hest nu kunne få ned at gå ind i en freaking trailer. Altså, jeg troede, den var trænet til det, når vi betalte 950 starcoins for den. Men apparently not. Så, vi skal videre. Vi er kommet hen til druide inde i hegningen. Tingelingeling. Og jeg kan se heroppe, at der er meget mørkt. Nå. Men det er vi jo ligeglade med, at det er mørkt. Der er ikke kommet nogen nye opgaver. Jo, der er kommet nogle nye opgaver. Ja, jeg laver lige opgaven, ikke? Jeg laver lige opgaverne her. Men det, der er kommet, og det er, der er kommet de her opgaver. Og det, man kan få ved de her opgaver, det er, at man kan få den der hest derovre. Okay, jeg viser det lige om lidt. Oh, gud. Kate, skift bane nu. Oh, gud, nej. Jeg synes simpelthen dårligt til det her. Men der er kommet en gratis hest. Og ja, en gratis hest. What is happening? Altså sådan, how? Og hvordan? Og det kommer jeg selvfølgelig ind på senere. Vi skal bare lige have klaret det her. Inden vi selvfølgelig lige laver de sidste 2, så er det, at man kan få den her hest, når det er, at man har 120.000 XP. Eller ikke XP, undskyld. 120.000 af de der point her. trust me, det bliver svært. Men altså, se lige, hvor sød den her er. Kig på den her lille cutie her. Den skal jeg, of course, eje med det samme. Så vi skal i hvert fald have lavet de her opgaver. Men ja, og når man selvfølgelig har lavet sin opgave, for eksempel, lige nu så mangler jeg 1.000 for at få den her, overlevelsesbog. Og jeg ved ikke lige, hvordan vi får den. Men jeg ved selvfølgelig, at vi skal, altså jo, jeg ved jo godt, hvordan vi får den. Vi skal jo lave de her daglige træningsopgaver hver dag for at få den. Og jeg vil faktisk rigtig gerne skrive, om I glæder jer til at få den her hest, hvis I selvfølgelig gerne vil have den, og skrive jeres mening på hesten. Altså ikke den, jeg rider på, men den der hest, som man kan få af hende der Rihanna der. Rihanna-tøsen. Rihanna-kopien. Hende der. Rihanna-den. Jeg kalder hende Rihanna. Ja. Skriv det gerne lige i kommentarfeltet. Okay, vi har fået klaret den her Harry Potter-opgave. Fordi overvej lige, hvor uhyggelige de her skygger er. De ligner faktisk de der sugetingelinger i Harry Potter. Hvis I kan huske, hvad jeg snakker om. Altså de der, ikke Demogorgons, fordi det er Stranger Things, men
De der, de der sugeting. Ej, hvis I lige kan huske, hvad det hedder, så vil jeg meget gerne lige skrive det i kommentarfeltet. Åndesuger. Ja, I don't know. Men jeg håber selvfølgelig, I ved, hvad jeg mener, så I selvfølgelig kan skrive. Så vi skal lige hen til den her kære pebermyntebog. Og så siger vi hent. Og hvad er det her? Hvorfor i alverden skal man have 3.000 for det, mand? Holy moly moly, mand. Fordi vi mangler jo, prøv at se her, hvis vi går herover, ikke? Vi mangler jo 119.000. Ret dyrt. Hvornår er det egentlig, vi kan få låst op for missionerne? Fordi det giver faktisk ret... Det irriterer mig faktisk lidt, at vi ikke får missionerne. Instagram med den... Når du når næste, kan du få din belønning her. Det vil tage lang tid at beherske sjæleridningen med Rihanna. Men når du er færdig, får du en særlig hest. Efterhånden, som du gør fremskridt, bliver flere aktiviteter tilgængelige for dig. Vis dit værd for Rihanna for at løse op for missionerne. Den første træningsaktivitet, du gennemfører hver dag, giver dig en særlig dagsbonus. Så kom tilbage og træn dagligt. Jeg må vel tvinge mig selv til at komme ind hver dag, for selvfølgelig lige at få Rihannas opgave her. Men i hvert fald, jeg vil takke jer alle sammen for selvfølgelig at se med i den her video. Hvis du eventuelt godt kunne lide den, og hvis du godt kunne lide den måde, jeg sådan præsterede i videoen, eller hvad man nu siger. Hvis du godt kunne lide at være sådan lidt mere den skøre Harry, som faktisk er mig, som er meget gerne trykket ned i kommentarfeltet. Og i hvert fald endnu en gang, tusind tak for at se med. Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen og tryk på den lille klokke-lokke ved siden af for at få en notifikation for hver gang, der kommer en ny video op. Husk selvfølgelig at følge med på de sociale medier. Der er links i beskrivelsesboksen. Join med Discord-server. Vi er snart de 300 meldemedlemmer inde i Discord-serveren. Så i hvert fald, tusind tak for at se med, og så ses vi selvfølgelig bare i næste video. I må have det rigtig godt, inden vi ses næste gang. Hej hej!